Så har jeg fået rigtig fint besøg her i Kims Corner. Det er jo fantastisk. Og jeg kan se, at der er en guitar med, og også en guitarist. Så det vil sige, at vi om lidt kan komme til at høre noget live musik. Og det bliver med Clara Sofie. Hej! Hej! Og rigtig god eftermiddag til dig. Ja, i lige måde. Det går skide godt for dig jo. Ja, det synes jeg. Jeg kan ikke klage. Dobbelt platin har jeg lige læst, når tiden går baglæns og har solgt. Ja, det er ret fantastisk. Og så råspiller vi også lever for en anden efterfølgeren i øjeblikket. Hvor er det sejt. De er begge to at finde på, på albumet, som lige er kommet på gaden. Ja, i mandags. Byen elsker dig. Det er... Ja, det er et album. Fortsætter det lidt i samme stil, som de to ting? Ja, altså Rune og jeg, vi synes, vi har fundet en lyd sammen. Vores lidt mix af verdener passer ret godt på en eller anden mærkelig måde. Så det har vi dyrket videre på, og det er så blevet til den her plade. Og nu ærger det mig selvfølgelig lidt, jeg ikke lige kan spørge Rune RK, hvad du er for en fisk, for at lige få en anden... Ja, det ville være underligt, hvis jeg selv sad der. Jeg er... men hvad er Rune RK for en fisk? Altså, hvordan er han? Han er ikke en fisk. Han er ikke en fisk i hvert fald. Lad os starte med det. Han er et menneske, jeg respekterer rigtig meget. For hvad han er rigtig... Han har ørerne på det rigtige sted. Han er... utrolig dygtig, og vi har en rigtig god kemi i studiet, og han er højere end mig. Juhu! Hvor høj er det, du er, skal vi lige have med, så vi lytterne kan ikke se dig. Eller, det vil du ikke ud med, eller? Jo, 1,86, det er ikke nogen hemmelighed. Men det er ret sjovt. Mit pladeselskab, alle konsekvent på pladeselskabet, er højere end mig. Det er ret utroligt. Det er som om, det er skæbnen, at jeg skulle havne der. Ja. men Rune, han er... vi har et rigtig godt... godt venskab, også ud over musikken, og vi respekterer altså, hinandens færdigheder. Der er en sund respekt imellem os, og det fungerer skide godt i studiet. Han er, nu har jeg oplevet ham en del gange som DJ, han er en fantastisk DJ, men han er altså også rigtig god til at producere, har jeg så fundet ud af, også lydmæssigt. Ja. Og I optrådte jo faktisk med lever for en anden til i X-Factor i fredags. Ja. Fantastisk lyd, og hvor sang du godt. Ah, tak skal du have. Fik du ros af Blachman bagefter? Nej, jeg snakkede slet ikke med ham, men han kiggede på mig lige inden, altså man skulle stå klar på scenen, og han kiggede på mig, gav mig sådan, du ved, et rigtig blackmansk blik. Så mine hænder begyndte sådan at ryste, og jeg blev sådan lidt svedig, og så måtte jeg tænke på noget roligt, før jeg kunne... er han lidt skræmmende? Nej, jeg ved ikke, hvad det er ved ham. Altså, han er sikkert en helt stille og rolig fyr. Jeg har aldrig udvekslet et ord med ham, men han har bare en eller anden... intensitet, som godt kan gøre folk nervøse, tror jeg. Nervøs bliver du måske en lille bitte smule også på fredag, kunne jeg forestille mig, og nu når vi er inde på det her med X-Factor, du skal jo simpelthen optræde i Parken. Ja, det bliver spændende. Jeg glæder mig. For cirka 40.000 tilskuere går vi ud fra sammen med Robbie Williams. Ja, det kan være, at støder ind i ham på toilet. Ja, det bliver rigtig sjovt. Ja. Det er en stor oplevelse at spille for så mange mennesker. Det er noget helt andet end at spille de her intime klubjobs, hvor man har mere sådan kontakt, direkte, nærmest fysisk kontakt med publikum. Det har man ikke rigtig der, så det er sådan en fantastisk syn, det her menneske har. Jeg prøvede det lidt til The Voice der sidste år. Det er en stor oplevelse. Fysisk kontakt, nu er der lige pludselig rigtig mange, der gerne vil til koncert med Clara Sofie. Nå, kan vi løfte og sløre lidt for, hvad I skal optræde med på fredag? Må vi høre det? Ja, det bliver, når tiden går baglæns og lever for hinanden. Så et lidt nyt mix. Okay. Ja. Det bliver vildt spændende. I skal også optræde lige nu i Kims Corner, og det bliver med, når tiden går baglæns, i en akustisk version. Ja, jeg tænkte, at det kunne være meget sjovt at lave det i en akustisk version. Det er noget lidt andet, så folk kunne høre det. Men, jamen, det vil vi glæde os til. Skal vi gøre det? Ja, tak. Det var dig, der fik hjertet til at slå, indtil tiden gik i stå. Det er det eneste, jeg kæmper med. Jeg er ramt, prøver på at samle mod, slår det hele ud af hovedet. Du er det eneste, der holder ved. Så rør mig nu, når viserne går baglæns. Se mig nu, for
jeg kan kun gå foran, jeg kan ikke gå en anden vej, en anden vej. Jeg gav dig alt, for jeg kunne ikke mindre, sprang og faldt. Men hvis du vil finde mig, og du har vist mig, hvor jeg er, og hvem jeg er. Når tiden går baglæns, vækker det hele igen. Jeg vil elske, når tiden går baglæns, jeg vil elske dig igen. Når tiden går baglæns, vækker det hele igen og igen og igen. Når tiden går baglæns, vil jeg miste dig igen. Jeg er tilbage til den dag, jeg er for vild, og du tændte mig en ild. Det eneste, der brænder nu, og det slår mig ned, så jeg glemmer tid og sted. Når du går, skal jeg med. Det er det eneste, der skræmmer. Rør mig nu, når viserne er baglæns. Se mig nu, for jeg kan kun gå forlæns. Jeg kan ikke gå en anden vej, en anden vej. Jeg gav dig alt, for jeg kunne ikke mindre. Sprang og faldt, men hvis du vil finde mig, og du har vist mig, hvor jeg er, og hvem jeg er. Tænk og baglæns, vil jeg gøre det hele igen. Jeg vil elske, når tænk og baglæns, jeg vil elske dig igen. Når tænk og baglæns, vil jeg gøre det hele igen og igen og igen. Når tænk. Tænk og baglæns, vil jeg gøre det hele igen. Jeg vil elske, når tiden går baglæns, jeg vil elske dig igen. Når tiden går baglæns, vil jeg gøre det hele igen og igen og igen. Når tiden går baglæns, vil jeg miste dig igen. I videoen til Når tiden går baglæns, har du ufattelig meget pels på, hvad jeg vil sige. Ja. Og så lige pludselig så går det over i noget, hvor du stort set ingenting. Ingen pels på. Ingen pels på. hvordan var det at skulle indspille en sådan våget video, kan man sige? Jo, men altså det er jo, vi snakker om et par sekunder. Men ja, jeg ved godt, der har været snak om det der. Men har den været på grænse til at blive forbudt, eller hvad, synes jeg, har læst? Det var på YouTube, blev den flagget. Er det rigtigt? Ja, så der blev den censureret. Simpelthen, du. Så har man også prøvet det. kommer der mere fra dig? Hvad med lever for en anden? Ja, altså, altså efterfølgende til, når tid går baglæns, det er så lever for hinanden. Mm. Og der har vi også lige lavet en video til. Det var det, jeg tænkte på, om der er mere den skuffe, eller? Nej, altså ikke lige for mit vedkommende. Altså, den sangen handler jo om at være forelsket i en, som er forelsket i en anden. Mm. Så det er lidt et trekantsdrama. Så i stedet for, at det er mig, som har, ja, hvad siger man, fysisk elskov med en mand, så er det en anden, der har det. Og jeg kan få lov til at ligge alene hjemme i min seng. Hvad hedder det? Men til gengæld, så får jeg det ud i nogle træningsscener. Det er meget fint. Okay. Ja. Vi skal høre den lige om et øjeblik, men inden da, så vil jeg bare ønske dig alt muligt held og lykke på fredag. Det bliver jo super fedt. Tusind tak. Nå, men ha' det rigtig godt, Clara Sofia. Held og lykke fremover. Jamen, tusind tak, og tak fordi jeg måtte komme.